Hej Henrik. Jeg skal i dag snakke om tungt spil. Kom lige frem med kigge. SAS Rogue Regiment. 2. verdenskrigsspil, brætspil. Sindssygt tungt. Købt ved Snydepels. Går lige handler. Ja, følg med. Skriv gerne en kommentar, hvis du synes om det. Jeg skal i dag snakke om SAS Rogue Regiment. Brætspil. Fandt det ved Snydepels.dk til en fornuftig pris. Ret tungt spil. Simpelthen en ren bog, hæfte. Jeg lige skimmede den igennem, det er derfor jeg ikke har noget plastik omkring. Meget detaljeret forklaring på de forskellige ting og sager. Men jeg tror stadigvæk det er spil, at man lærer mest af at spille, frem for at læse det. Så det skal snart på bordet. Måske nede i Papa Drager i Fredericia. Der er indtil videre her i november 24 3 udvidelser. Ja, der er vist 24 baner her i, og masser af variationsmuligheder. Så har man muligheder for at lave sin egen spil også. Missionsbogen. Der er simpelthen kort over hver enkelt mission. Hvad den går ud på. Hvem man skal bruge af figurer. Hvem man er imod. Kan jeg se ham. Der er ikke 24 missioner, der er 9 missioner. Og så kan man så lave sin egen. Her skal man være 4 plus en jeep. Så den er, jeg tror det bliver sværere og sværere. Så kan man også se et eller andet hernede i. Så er også en her med, som jeg ikke lige har læst op på endnu. Der står noget om, hvor meget den kan bevæge sig og angribe med, og begge dele. Reparation. Masser af kloge ting. Noget med terningerne også. Så er der line of sight examples. Det er meget rart at ligge ved bordet. Her kan man se, hvordan man kan se igennem hække. Ud af døre. Så er der noget med hegn. Her er noget med, hvordan de kan hvor langt de kan skyde, hvad man skal have i terninger, bevægelser. Der er rart at have lidt med sine bord, der er spillet. Der er 4 karakterer. En dykker. En sniper eller finskytte. En med overskæg. Og en soldat. Det er altså alle sammen. Så er der 2 sider, skal lige se om der er forskel på dem. Den ene han har en harpun og en kniv i hvert fald. Og en dykkerflaske. Jeg tror det er om han er dykker eller ikke dykker. Snigskytten han kan klatre også. Eller han kan være medic. Om her Airborne her, han kan klatre i hvert fald, og har en håndgranat. Og han kan klatre, så har han en kaninfod. Lucky number 1. Ham her har en mine. Og en Claymore mine. Hjemmelavet mine. Eller han har en bear trap. Gustent. Han skal også spille sove. Så er der simpelthen kort med. Dem har jeg så ikke pakket ud nu. Så dem slås jeg lige med. Event cards i brun. De har simpelthen allerede forberedt til en masse udvidelser, kan jeg se. Så som sagt, der var 3 udvidelser allerede. Den ene hedder jæger, men jeg tror ikke, det er noget med jægerkorps at gøre. Så er der røde event cards også. Jeg ved ikke lige hvorfor.
Det må læsningen vise. 3 almindelige 6 sidede terninger. Spændende. Et stykke blankt papir, for at man ikke slider på kortene. 2-sidede kort. Uden nummer på. Så er det, når man skal stå en faststående vagt her, så alt efter de events cards, så drejer han rundt. Det her, det er en rute, de skal gå. Nogle af de faste sammen heroppe. Også igen event cards, der styrer dem. Så hernede i, der er også et kort. Om det er mini-play eller hvad det er, det ved jeg ikke lige. Men der er i hvert fald vist noget med døre og vinduer. Det er noget med line of sight. Ind og ud af døre og vinduer. Så er der en masse punch. Det skal det hygges med senere på dagen. Sammen med Temo poker. Så er der bokse, køretøjer, motorcykel, køretøj. Det er vist et startsted. Så er der en masse punch her, sorte hvide soldater. Jeg ved ikke, hvorfor de er sorte hvide, men det har jeg læst mig til. Og så noget med, at de kan knæle eller stå op. Og med han står op, skal de vente om, og der knæler han. Man kan lige se, at der er mærke for, at han kravler rundt som en baby og en fod. Der er også noget med ammunition på den, og så er der her, kan så lige petroleum, morterer, tønder, forskellige skytter, og en dykker, håndgranat, fælde, springe, miner. Og når man skyder en fjende eller stikker ham ned, så ser han sådan ud. Hvis der er ild i noget, så ser sådan det ud om bare. Eksplosion. Og en båd, jolle, skiv, hvis man skal vælge flaben. Det var 2 der, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og man bruger forskellige antal, alt efter hvad bane man spiller. Så der er masser af spil her. Og som sagt, så er der 3 udvidelser. Jeg skal lige se, jeg bruger de her Dragon Shield Classic. Lad os se, om de passer her til. Det gør de, og de passer ned i kassen. Her er faktisk en kasse, hvor der virkelig er plads til dem. Det er jo smart nok. Så det bliver vist et aftenprojekt i dag. Dem her plejer jeg også at købe med snydepels. Den her har jeg købt for 600 forskellige størrelser plastiklommer for 75 kroner ved Temo. Så har jeg købt så en kort en her også. Fordelen med den er, at den kan ligge nede i spillet. Det koster vist en 10'er på Temo. Så kan man sige, hvad man vil om Temo, men man får meget for penge. Så op til en samvittighed. De her, de er nok til alle de der punch.